første hold, vi skal byde velkommen til, det er Solrød. Og næste hold, det er holdet fra Lillerød. Og så blev det Skovshoved. Og det fjerde hold, vi skal byde velkommen til, det er holdet fra Lyngby. Og vi skal også byde velkommen til Odense. Det næste hold, det er Højbjerg. Og næste hold, det bliver Kolding. Og vi skal også byde velkommen til Aalborg. Og så kommer Dybbøl. Jamen, det så meget fantastisk ud. Så godmorgen alle sammen. Velkommen til Dybbøl. Velkommen til Sønderborg. Vi har glædet os rigtig, rigtig meget til at se jer alle sammen, siden vi for godt et år siden fik at vide, at det var os, der skulle være vært for årets 11 Danmarksmesterskab. Så vi har brugt lidt timer på at forberede det her, og håber, at vi vil være med til at udfylde rammerne indtil i morgen eftermiddag, hvor vi får en dansk mester. Og sådan en lille, relativt ny klub for os, så er det en meget stor dag. Når jeg siger lille og relativt ny, så er det fordi, at for cirka 4 år siden var der en lille håndfuld ildsjæle, der gik ind, og vi ville gerne gøre noget for dem, som i Sønderborg-området. Der var vi cirka 20 spillere, og i dag der har vi rundet 100 ungdomsspillere, og er nået rigtig langt. Så det er sådan ret fantastisk for os, at vi så også kan have et hold med til U11, og udover det har vi også et hold med til 13 DM oppe i Udfart. Så som jeg sagde, at
for sikkert år siden, hvor vi fik tildelt det her værtskab, har der været en lille flok, der har arbejdet på for det her arrangement at forstå. Og nogle af dem, jeg tror faktisk de fleste af de her lige her, skal ikke lige give dem en hånd. Så inden jeg lige giver ordet videre til vores lokale byrådsmedlem, Claus Kleis, så endnu en gang rigtig hjertelig velkommen og god kamp. Husk, at vi skal have nogle super gode kampe, men vi skal også have noget færdsspil i de 3 halvdele i løbet af ligaen. Så god kamp til jer alle sammen, og ordet lidt, Claus. Jamen, godmorgen til alle, og det er mig en stor glæde at få lov til at stå her til morgen og velkommen og med til at åbne et 11 DM her i Dybbøl, her i Sønderborg. Når vi ser på jer, der er her i dag, så er det jo en vækst mellem bredde og elite. Og jeg begynder at se på jer, og når det er DM, så må det være i nærheden af noget, der er rigtig godt, det vil sige noget elite. Og det er vigtigt for idrætten i vores lokalsamfund, det er at have en vækst mellem noget, der er bredt, noget, der er for alle, og noget, der er for de gode og for de få. Og I er de gode, og jeg er her i dag for at gøre en god præstation, og nogen skal også vinde. Det er ikke enten eller bredt og elite, det er både og. De 2 ting går hånd i hånd, det er vigtigt. Og så skaber det her, det skaber bevægelse, det skaber motivation for alle dem, som måske ikke er, eller som måske sidder og kigger på, til også at komme ud og have det sjovt og bevæge sig, som vi skal gøre her i dag, og de næste mange timer. Og det betyder, at mange de begynder at se op til sådan som jer, som er de gode i jeres sport, på jeres alderstrin. Og det skaber bare yderligere fokus på idrætten, og det er rigtig, rigtig godt, og det er forhåbentlig også rigtig, rigtig sjovt. Det sjove er det vigtige her. Det sociale i sådan noget som et stævne her, det er jo vigtigt. Så nu er jeg her, hver jeres hold, præsenteret rigtig flot og med alle jeres bannere, og det er rigtig fint. Men det er også vigtigt, at når I er her, at I så udnytter, at I er sammen for så mange forskellige steder i Danmark. Og jeg ved godt, at når jeg er på banen, så er I hver for sig, og I vinder hver for sig. Men når I nu holder pause og ikke er på banen, så prøv at snakke lidt med de andre. Det kunne være, at det var okay at snakke med os. Vi kæmper mod hinanden, eller I kæmper mod hinanden nu her, men der skal nok findes en vinder på et eller andet tidspunkt, og det bliver også fundet. Men brug alligevel tid til at finde en ny vinder også. I er en del af fremtidens badminton her i Danmark, og det er vigtigt i de her tider, hvor vi alle fokuserer på at bevæge os mere og mere, at vi fortsætter og giver den gas med den badminton, vi har. Det er rigtig vigtigt, både for sporten, men også for badminton i Danmark. Nu er vi så i Dybbøl, vi er i Sønderborg, vi er i Skansen. Husk nu, hvor vi er, og husk, at der er også en verden uden for den her hal, hvis I får tid til at opleve den. Der er rigtig mange ting. Det her, det er, kalder vi, bruger jeg Sparekasse-skansen, det her, men der er faktisk en skanse ude på den anden side af væggen, som er den rigtige skanse, og som forhåbentlig optræder uden regn her senere i dag, og måske også i morgen. Morgen skulle blive rigtig fint. Hele historien omkring den 2. april 1864, det kan I jo se, at badmintonafdelingen i Dybbøl også har taget lidt til sig her i dag, med både uniformer, kanon og så videre, så videre. Kanonen derude, det er jo en original kanon, bare lige til orientering. Den har været i den 2 krige i både, begge slipsiske krige. Det er en 24-puls kanon. Det betyder ikke, at den vejer 24 pund. Det betyder, at den skyder med granater, der vejer 24 pund. Det er 12 kilo. Det er, hvis det er 2 kilos ved, så er det 6 af dem, den fyrer afsted. Når den skyder sådan en granat afsted, så går den ud på 2,5 meters afstand, så der er altså lidt gang i sådan en gammel kanon derude. Jeg tror så ikke, vi kan det her i dag.
Men det er mere for at sige lidt omkring, hvad vi ellers har hernede at byde på. Så husk nu, alle jer, der også kommer udefra, oplev vores dejlige by, oplev vores dejlige Sønderborg, hvis I nu har tid til at komme ud for hatten her i de her dage. Jeg ønsker jer et rigtig, rigtig godt ophold her i Sønderborg. Jeg ønsker et rigtig, rigtig godt stævne. Held og lykke til jer alle. Tak. Så bliver der pustet derovre.